Okay. Sætter du ild til din eller noget? Har du ikke den halvgul? Halvgul, halvgrøn eller halvlysegrøn dernede. Nederst midt, og så er den gule halv. Den er eddermame ikke nem at se. Hvad? Hvis du ikke havde kameraet på, så ville du slet ikke kunne se det gule. Nej. Det er sådan, jeg står med. Spørgsmålet er det nok, at den har stregen ind til cirklen? Det må blive, som det må blive.